Den ene skal vi se nu. Det var den sidste unge, der kom ind her. Den hedder HP Grace, og det er Julie Kold, der rider den. Det er en treårshoppe efter Grey Flanelle med Damon Hill som morfar og Fyrst Romancé længere ude i stammen. Den her treårshoppe, den vil jeg lige præsentere først. Den er jo det første følge efter superhoppen her på studeriet, der hedder Damiana, som er en Damon Hill-hoppe. Og hun er jo ud af den legendariske Fyrstin, eller Vejegold-stamme med Fyrstin Veje som mormor. Der kommer flere i den her stamme lidt senere, og man kan sige, vi har jo samlet alt i sådan en hoppe med altså Damiana, det er moren til den treårshoppe her, hvor Damon Hill, han er jo sølvvinder ved OL, VM og World Cup. Og jeg vil sige lidt mere om Vejegå lidt senere. Men den anden, vi skal se også, eller vi ser herinde, det er hoppen Dollar Girl. Det er Maria, der rider den. Det er en hoppe fra 2015. Den er altså 4 år gammel. Og det er en hoppe efter Dineo med Sanna Moore og Donna har længere ude. Den her hoppe har jo allerede været ude og prøve lidt af hver. Den var nemlig præmiehoppe og opranceret i den sidste ændring i Herwart von der Decken Show. Blandt årgangs bedste, 7 bedste hopper i 2018. Den er ligeledes kåret i RDH. Og der ligger en masse sportsheste i den stamme, som jo lover godt for fremtiden og for de gener, der ligger i den her hoppe. Jeg tænker, at du lige vil sige lidt, Susanne, om gangarterne på sådan 2 dejlige rideheste. Ja, det vil jeg gerne. Men altså, det er jo med fare for at gentage mig selv, at kvaliteten af gangarterne er jo ekstremt høje på de heste, vi har set her i dag. Og rideligheden også. Men det er lidt interessant at se her. Vi har en 3-årshest og en 4-årshest, hvor, som vi også så, de andre 3-årsheste, de mangler lidt balance, de er lidt usikre på at gå herinde. Hvor stor forskel der så er på den 4-årshest, som er meget mere sikker og meget bedre balance på nuværende tidspunkt. Men kvaliteten på det 3-årshest er jo helt outstanding i min verden, med nogle rigtig dejlige, aktive bagben. Vi har moren her på studeriet, og vi skal se en åring efter dem. Og den mor slår sådan igen med takt og rytme, specielt i trav. De er så sikre i deres taktbevægelse. Meget store, meget aktive bagben, så de kan næsten ikke slås ud af rytme. Så det må være guld værd at have sådan en afstamning i stallen. Men den anden, Maria rider på, er som sagt 4 år. Igen meget balanceret med korrekte gangarter og ser utrolig ridelig ud, tager imod Marias anvisninger. Og de har jo begge sådan et X-faktor-look. Her kommer vi meget udtryksfulde i både deres eksteriører og deres gangarter. Det at få sporten og avlen til at hænge sammen er jo i virkeligheden ikke bare noget, man kan. Men det er jo noget af det, som studeriet her prøver rigtig meget at arbejde i. Og det, at hopperne faktisk bliver uddannet, bliver reddet undervejs, og at der bliver skyllet æg undervejs, det gør jo også, at generationsintervallet på de heste, der bliver født, er mindre, end hvis man skulle vente ind til, at hopperne var færdige i sporten med at komme i avlen. Og det gør jo egentlig, at avlen den kommer længere frem, end den ellers ville gøre. Og det er jo rigtig spændende, når man kan bruge den nye teknologi på den måde.
Jeg kan også supplere, at Damiana, som nogle af jer også har set ved tidligere lejligheder, hun er jo 6 år gammel i år. Og Grace, som I ser der, hun er blevet til, da Damiana var 2 år gammel. Der inseminerede vi Damiana med Greg Farnell og skyllede den her drægtighed ud. Og så, da Damiana blev 3 år, så blev Grace så født. Damiana bliver 6 år i år, og hun venter også 2 følgeår. Men 6 år gammel at have 6 afkom, det siger også noget om, hvad man kan med god teknik. Hun har 3 afkom efter Vitalis, så har hun Grace efter Grey Fennell, så venter hun et Totilas følge år, som hun selv bærer, og så venter vi et Escolar følge via en ruge heroppe. Så det er jo også et eksempel på, at når man har rigtig, rigtig gode hopper, så kan man også, når man har dygtige dyrlæger og godt management, lykkes med at have 6 afkom på en hoppe, som er 6 år gammel. Og man kan sige kendetegnene for hoppestammen. Nu kan I se Damon Gold her lidt senere, som er helbror til Damiana. Der vil I også kunne se de samme meget, meget aktive bagben. Det tænker jeg også, Susanne kan sige noget om. Men det er i hvert fald et eksempel på noget af det, vi arbejder på her på studeriet, at avle med de aller, aller bedste hopper. Vi nyder de her 2 hopper en runde mere, og skal vi prøve lige så forsigtigt, om de kan klare en hånd? Det kan de godt. Giv den gas. Tak til Julie og Maria for fremvisningen af de her 2 meget spektakulære hopper. Og nu skal vi så se endnu en hingst. Det er nemlig hingsten De Bruyne. Og vi bliver lidt i familien her. De Bruyne, han er helbror til Dollar Girl, som vi lige så før med Maria i sadlen. Altså efter Dineo med Sanne Moore, som morfar og Donna har længere ude i stammen. De Bruyne, han er kåret i Fekta i Aalborgforbundet her i efteråret. Og så har han egentlig mere eller mindre haft fri. Han er ikke i træning. Det er planen, at han lige skal vokse lidt færdig og så gå 50-dagstesten i efteråret. Men en stor og betydelig hingst jo her. De er, som var sidste år, vi også kunne huske, om vi så ham som Toros, hvor at han jo også udmærket sig ved at være rigtig godt gående.